Hej, mit navn er Christian Præsted, og du klikker ind på fitnessblog.dk. Hvis du gerne vil være stærkere, så er det vigtigt, at du griber din styrketræning systematisk an. Særligt hvis du ikke længere er nybegynder. Du kan give dig i kast med at træne efter en periodiseringsplan, enten en du finder, der passer til dig, eller du forsøger at lave en selv. Det kan da være en smule indviklet, særligt hvis man ikke får hjælp til. Der er heldigvis en anden måde, som sikrer en form for progression i din styrketræning, det vil sige en fremgang i din styrketræning, og metoden er super simpel. Det hedder dobbeltprogression, eller et dobbeltprogressionssystem, og jeg har skrevet en artikel omkring det, som du kan læse lige her under videoen. Du får, hvad det indebærer, og en fremgangsmåde til at benytte det i din træning. Det var egentlig bare det. Kom i gang med at læse artiklen, og så glæder jeg mig til at høre, om du kan bruge den til noget. God træning derude.